gerne byde velkommen til den helt fantastiske Nanna Hårdramer. Mange tak. Få det, barn! Ja, det behøves du så ikke. Men jeg er super glad for at være her i dag. Og det er bare fordi, at økologi, sort på hvidt, står det i vores hjerner her i det her samfund. Det er moderne samfund. Og økologi, det er bare en super vigtig ting for os alle sammen. Altså, det er sådan lidt, at hvis køerne de er sunde og går på græsset, ikke? Så er vi også sunde. Vi går så ikke på græsset, men vi er rigtig sunde. Ja, og derfor så er græs en super vigtig ting i vores samfund. Græs, det skal plantes, og det skal plantes overalt, synes jeg. Altså, det skal plantes alle steder. I skal også gå hjem og plante det i jeres græsplæner. Med gødning på, masser af gødning. Det skal ligesom... Fuck mig ned af det her, mand! Vi skrider! Ikke igen.